Hej YouTube. Jeg har lavet mig en server, som man kan se. Flyt dig dog! Ja. Der kan I læse alle regler. Oh, you nasty motherfucker. Der er jeg battler. Ja. Hele skide. Og derover er det på engelsk, ja. Yes. Vi prøver til et Warp Hotel. Se, Warp Hotel. Det kan godt være, det lagger lidt i videoen, men det er fordi mit filmprogram, det er heller ikke for godt til Minecraft. Som I kan godt kan se. Jeg lagger utroligt, så jeg ikke kan styre det. Warp Hotel. Heroppe er værelserne. Jeg har først. Det er værelserne. Yes. Ja, der er en chest og så en seng ind i hver værelse. Så kan jeg jo lige se Warp Slot. Og hvis der er noget i baggrunden, så er det fordi, jeg sidder og snakker med nogen inde på Skype. Skal ikke tage af. Det er Warp Slot. Det er det noget, mig og en af mine venner, vi byggede i morges. De ville kedet os lidt. Meget måske. Så kan I gå ned ad nogle trapper. Så kan I se mit home. Ja. Yes. It's a big home. Okay, I skal lige se mit hus. Ja. Står lige sådan der, lige sådan ejer battle og laver det der big hus. Ikke? Okay, se på mig eller sådan noget. Yes. Se mit hus. Eller I skal se mit hus. Mit hus. Mit hus. Prøv at se. Prøv at se en gang, hvad jeg har lavet, ikke? Jeg har lavet sådan en top-tuner. Ja, du bliver ikke fundet. Du er dygtig. Og jeg har også lavet den her creeper her. Jeg har også lavet... Du er frustreret. Battle er sej. Holy shit. Det er det der hus over, det er det, han snakker sådan om. Top-tuner It's a hus. big motherfucker. Nå, Se. Mit hus. Ikke? Oh. Nå, YouTube, vi ses. Hej.